Formålet ved dette forsøg er at transformere bakterier, så de bliver forserende, og derved lære fremgangsmåden ved genetisk transformation. Genetisk transformation er en transformation af bakterierne, hvor man ændrer på bakteriernes gener. Under denne genetiske transformation overfører man det ønskede gen til en bakterie fra en anden organisme. Genet kan dog ikke bare flyttes og skal derfor først overføres til et plasmid, som derefter kan indsættes i bakterien. Dog skal det ønskede gen først isoleres fra DNA-tråden. Dette gøres ved at finde genet på DNA-tråden. Derefter bliver DNA-tråden klippet i stykker, og genet bliver placeret i plasmidet, som også bliver klippet op, sådan, så det nye gen passer ind. Dette gen koder for en bestemt protein, hvilket altså vil sige, at genet koder for en bestemt egenskab. I dette forsøg bruges en svækket kolibakterie. Kolibakterier findes normalt i store mængder i tarmene på varmeblodede dyr, da de formerer sig ved 35 graders varme. Kolibakterier befinder sig i tarmene, hvilket vil sige, at der vil være en masse kolibakterier i vores afføring. Kolibakterier er også nemmere at genkende fra andre bakterier, da de er i stand til at lave laktose ved kun 44 grader. Plasmidet, som bliver brugt i dette forsøg, er PGLO. PGLO-plasmidet indeholder et bestemt gen ved navn GFP, hvilket gør det i stand til at lyse grønt, hvis der kommer i kontakt med UV-stråling. I vores forsøg forventer vi, at dem med de 2 æggeplader med plus PGLO vil der være nogle enkelte spredte kolonier. De andre æggeplader med minus PGLO vil den ene være med LB-AMP fyldt med kolonier, og den anden med LB vil simpelthen ikke være nogen. Mærk et lukket mikrocentrifugrør med DNA plus og DNA minus. Der tilføres nu 250 mikroliter af Transformation Solution til hvert rør. Væsken køles, så den er kold, når bakterierne tilsættes. Dermed er det lettere at arbejde sterilt. Der tilføres nu en bakteriekoloni i hvert rør. Væsken omrøres. Der er blevet tilført en loopfuld plasmidopløsning og tilsættes nu i et isbad i 10 minutter. Cellerne bliver tilført et varmechok fra isbad over i 42 grader varmt vand. Efter de har været i varmebad i 50 sekunder, bliver de tilført isbadet igen i 2 minutter præcist. Nu bliver der tilført et næringsmedium. Og selvfølgelig også i det andet.
Så bliver det rystet igen. Bakterierne spredes nu på agarpladerne. De sættes derefter i et varmeskab i 1 til 2 dage. Og her til sidst kan vi se resultaterne for vores fine forsøg. Nu vil jeg fortælle lidt om diskussionen. Vores forsøg lykkedes fuldstændig med hensyn til resultaterne. For at se om vores forsøg var lykkes, og om transformationen af bakterierne var lykkes, kræver det, at agarpladen, der både indeholder DNA'et og ambiose, og vækstmediet er blevet fluorescerende, og derudover at der er kommet vækst på agarpladen. Med vækstmedium, amplicin og DNA'et, LB og AMP og DNA'et, og de resterende 2 plader er helt uden vækst. Grunden til, at agarpladen er uden nogen form for vækst, er faktisk på grund af den naturlige selektion, som også bliver kaldt den økologiske selektion. Vi har i dette forsøg vist, at vi kan transformere bakterier, og de praktiske resultater stemmer overens med de teoretiske resultater, vi var kommet frem til. Via agarpladens indhold kunne vi redegøre ud fra eksperimentets start. Eksperimentet er derfor fuldført. Seems legit.